Ja, og her i opgave 1 er der snak om strukturisomeri, hvor jeg skal navngive stofferne, og så også give dem systematisk navne, og fortælle, hvilken form for strukturisomeri, der er tale om her. Og først har vi at gøre med 2,3 metylbutan, som er isomer til 2-dimethylbutan. Og der er altså tale om kædeisomeri, fordi man kan se, at en af sidekæderne her bliver rykket op fra at være 2,3 metylbutan til 2-dimethylbutan. Altså den bliver rykket op på carbonatom nummer 2. I den næste her, så har vi pentan 3-ol og pentan 2-ol, hvor vi har at gøre med stillingsisomeri, fordi at OH-gruppen den bliver rykket fra C-atom nummer 3 til C-atom nummer 2. Så har vi en ester her, der hedder etyletanoat, som bliver til butansyre, og der er altså tale om funktionsisomeri, fordi at den funktionelle gruppe er anderledes og danner altså noget nyt. Her har vi en estergruppe, og her har vi altså en carboxylgruppe, som det bliver til. Og så skal vi bestemme, hvor der er E-form og hvor der er Z-form. Og det gør vi så ved at til at starte med kigge på de 4 grupper her, der er bundet på hver sin side af dobbeltbindingen. Og der har vi fluor, vi har klor, og så har vi et carbonatom, og så har vi en metylgruppe. Og der kan vi så se, at de 2 højeste i det periodiske system, det må være fluor og klor. Og i det her tilfælde sidder de på hver sin side af dobbeltbindingen, som man normalt vil kalde en transbinding, men det vil det så i stedet for være E-form, som svarer til trans. På den anden side kan man se, at Cl, klor og fluor, de sidder på samme side, som normalt vil være cis-form, og som man jo også kender som det her Susamen Z-form, som det så er. Og til sidst skal man vise, at der er 2 spejlbilledisomerer af det her stof thalidomid. Og det gør vi ved at finde det chirale center, altså det asymmetriske C-atom, som ligger lige her. Der kan man se ved, at den jo skal have 4 forskellige atomer eller atomgrupper, som der sidder på hver af C'ets bindingspunkter. Man kan se, at den har en binding her til et nitrogenatom, så har den en binding ned til et C-atom her med en dobbeltbinding til et O, og så her har den så til sidst også en binding til et C-atom. Og det betyder jo så, at ja, fordi der er et asymmetrisk C, så må der være de her 2 spejlbilledisomerer af thalidomid.